Alle kender Mjølnerparken. Ikke alle ved, at det er et helt unikt sted i København, og der er masser af muligheder i Mjølnerparken. Der er store potentialer, og det er potentialer, vi skal udnytte. Det skal vi udnytte nu, fordi vi er i gang med en meget stor fysisk helhedsplan derude. Det vil sige en stor renoveringsopgave i Mjølnerparken. Vi har spurgt beboerne om, hvad der skal være indeholdt i den renoveringsopgave derude. Vi har fået rigtig mange input. På baggrund af de input, der har vi nu besluttet, at vi vil koncentrere os om 3 forskellige områder. Det ene er den gode bolig, det andet er det trygge boligområde, og det tredje er, hvordan vi får sammenhæng mellem Mjølnerparken og Nørrebro, altså Nørrebro ind i Mjølnerparken, Mjølnerparken ind på Nørrebro. Derfor spørger vi nu alle beboerne om deres input til dels den gode bolig, dels det trygge boligområde og dels Mjølnerparken som del af Nørrebro. Det gør vi ved at holde 3 temamøder omkring de emner. Og på de 3 temamøder, der vil vi bede om at komme med konkrete input til, hvordan vi løser opgaven. Tanken er, at det vi opnår på de 3 temamøder, det er baggrundsmaterialet for den skriftlige afstemning, vi så senere skal have, hvor alle beboerne i Mjølnerparken deltager. Vi har både arkitekter og ingeniører til at gennemgå boligområdet derude, og de har lavet en masse planer. Nogle af de planer ligger helt faste og kan ikke gøres så meget ved. Andre dele af planerne er der vide muligheder for, at beboerne kan sætte deres helt individuelle præg på. Vi har skabt sammenhæng med Nørrebro. Vi skal sørge for, at folk kan komme til og fra Mjølnerparken, at de kan komme igennem Mjølnerparken, og at der bliver noget at komme efter i Mjølnerparken. Fra Teahuset flytter vi over omkring Mimersparken. Der bliver skabt et lille torv. I forbindelse med det torv laver vi også en bazargade med handelsliv, det vil sige små boder, små butikker, andre aktiviteter, der kan falde naturligt ind i det, så der bliver noget at komme efter, både for Mjølnerparkens beboere, men også for det øvrige Nørrebro. Også udformningen af kvarterhuset, hvilke funktioner der skal være i det, udformningen af det lille torv, udformningen af bazargade, det er noget, der ikke ligger fuldstændig fast endnu. Det vil vi meget gerne have alle beboernes input til også. Så det vil vi også gerne spørge jer om. Har I gode idéer? Så lad i hvert fald være med at holde dem for jer selv. Kom med dem, så tager vi stilling til dem. Når vi lægger trafikken om i Mjølnerparken til nye cykelstier gennem Mjølnerparken og nye bilveje, så bliver der også behov for at tænke på, hvordan vi sikrer børnene nogle trygge overgange fra Mjølnerparken til Mimersparken, fra Mjølnerparken til Superkilen osv. Heller ikke det er lagt fuldstændig fast endnu, så der hører vi også meget gerne, hvilket input I kan komme med fra beboernes side. En anden ting er, hvordan skal alle de mange klubber i Mjølnerparken fungere fremover. Her er det, vi faktisk skal bringe dem, der deltager i de eksisterende klubber i spil. Vi vil gerne tale med hver enkelt klub, høre, hvad de gerne vil i fremtiden, hvor er et passende sted at være. Skal det være en kvarterhus, skal det være en stuelejlighed, skal det være andre steder? Kunne I tænke jer at samarbejde med andre klubber, for eksempel om fælles lokaler, og alle de der praktiske ting, der skal løses. Vi vil meget gerne tale med jer om det. Det er vigtigt for os i Nørrebro, at alle I, som er beboere i Mjølnerparken, I kommer frem med jeres meninger og tilkendegivelser nu. Det kan I gøre på de 3 temamøder, jeg har omtalt, og det kommer I især til at kunne gøre i forhold til den afstemning, der skal være omkring helhedsplanens igangsættelse.